Du lytter til Ida Space Talks, en podcast om rummet over os, og om hvordan universet har haft indflydelse på vores selvforståelse og vil præge vores fremtid. Ida Space Talks er udgivet af Ida, fagfinding for teknologi, IT og naturvidenskab, i samarbejde med det faglige netværk Ida Space. Mit navn er Tino Tønnesen, og det er mig, der er vært på It's Space Talks. I dag der lærer alle børn, at universet er uendeligt. Og det kan i sig selv godt være svært at forstå. Men har vi altid opfattet universet som uendeligt? Hvordan opfattede man universet bare for 100 år siden, for 200 år siden? Eller hvordan opfattede man det for 8.000 år siden? For at gøre os klogere på det, så har jeg selvfølgelig inviteret Lars Ogionero i studiet. Velkommen, okay. Lars. Jo, tak. Du er jo min go-to-person med alt sådan noget her kulturhistorisk og opfattelse omkring rummet. Du er formand for Astronomisk Selskab og museumsinspektør på Kroppedal Museum. Yes. Godt. Lars, universet er jo uendeligt, og det er jo noget, vi alle sammen ved. Men har det altid været sådan? Nej, langt fra. Det med uendelighed er jo et begreb, som er utrolig svært at forstå. Og det er også et klassisk ja. spørgsmål, men også både for fra børn og voksne, det der med prøv at forstå, hvad betyder det der med uendeligt i det hele taget. Ja. Og også et spørgsmål, som selv astrofysikere i dag altså stadig har en, er universet uendeligt, eller kan vi lige så godt se det som uendeligt? Eller, altså, er det reelt uendeligt, eller ej, er noget, der stadig er spørger ud i hjørnerne. Og går man tilbage i tiden, så har folk jo i hvert fald ikke kunne se det her uendelighed som, som noget reelt. Og derfor har universet været markant mindre, end det er i dag. Hvor langt skal vi gå tilbage, når, når, vi taler om opfattelsen af størrelsen af universet? Jamen i virkeligheden skal vi jo tilbage til de første verdensbilleder. Ja. Altså i virkeligheden så har mennesker jo altid i, i historien lavet billeder af, hvordan verden ser ud, og hvordan universet ser ud og hænger sammen. Og ofte har det været knyttet til noget religiøst og noget kalender og alle mulige andre ting. Og der har vi mennesker formentlig gjort siden stenalderen. Problemet er bare, at vi ikke har særlig mange kilder fra stenalderen, andet end arkeologiske, og de er lidt svære at tolke på, ja, det kan være hvad svært. folk har tænkt. Jo, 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 Så vi bliver nødt til at gå tilbage til de første skriftlige kilder. Jo, og hvem er det? Og der er mange forskellige. Der er nogle babylonske kilder, som er nogle af de tidlige skriftlige, og ægyptiske kilder og, og lignende. Og generelt kan man i hvert fald godt se, at rigtig mange tidlige universbilleder der er universet ret lille. I det store sammenhæng, så er universet på størrelse med jorden. Aha. Altså man har øh, noget jord, i meget tidlige billeder ofte en flad jord, eller en, en smule krum jord, som er så omgivet ofte af noget hav, og svømmer rundt i et stort hav, og som en stor kuppel rundt om, som er himlen med planeterne og stjernerne. Så man opfattede som en, ligesom en ø, man var på med noget vand omkring, og så kiggede man opad. Ja, og så med sådan en osteklokke på top. Og det betyder virkelig, at universet er jorden og så lige et lille bitte smule omkring. Men at andre planeter og andre ting var meget langt væk, det var ikke sådan en idé, man havde på den måde. Det var mere en jorden som det centrale og som det store, og så planeterne som sådan, og stjernerne som en kuppel, der så lå tæt på i virkeligheden. Men er det det, man så har kigget op på, eller har det været guder, de opfatter det som, eller har det været en del af deres verdensbillede? Det er forskelligt fra billede til billede. Jo. Øh, hvis man tager den ægyptiske, så har de i hvert fald en af måderne at visualisere det på, det er gennem guder, jo. hvor du har jordens gud Geb, der ligger ned mm -hmm. flad jord, og du har himmelguden Nut, som sådan bukker, sådan, som slår bro over Geb, og så har du luftguden Shu, der holder hende oppe og sørger for, at hun ikke falder ned. Og i virkeligheden holder de to adskilt også. Der, der er noget religiøst der. Ja. Øh, hun føder så solen hver morgen i øst, og så kravler den ned af hendes ryg, og så spiser hun den, når det er så er aften. Talte man om et univers dengang, eller var det, var det mere sådan et pantheon, hvor guderne boede? Eller? Nu snakker vi mange forskellige kulturer, de har alle sammen haft forskellige opfattelser og lignende. Men rigtig tit så er religion og verdensopfattelse noget, der hænger sammen, og noget, som er blandet i, i stor stil. Jo. Så for eksempel når det kommer til det egyptiske så er man så himmel, det er der, hvor guderne også bor, tydeligvis. Mm. Det samme med babylonerne, det ved den der ægypter, den nok har det fra. Og det er også derfor, at planeterne er jo opkaldt efter guder, fordi de var jo enten guder eller repræsentanter for guder eller lignende. I, specielt i de tidlige billeder, der har man meget den her stærkt religiøse billede, og, og forståelsen af verden og universet var også en religiøs forståelse. Så dengang var universet faktisk ikke særlig stort. Nej, det var, det var Jorden, og så. Øh, i virkeligheden guderne, der lå rundt omkring jorden og kiggede ned på en eller anden måde. Og det er så jo godt 8.000 år siden. Det omkring, ja. Når vi snakker oldtidens til Ægypten, skal man jo huske på, at Ægypten har jo eksisteret i ekstrem lang tid, som vi tænker det. Altså, da Kleopatra viste pyramiderne frem, der var de jo allerede gamle. Altså, der er gået dobbelt så lang tid fra pyramiderne blev bygget til Kleopatra, der er gået fra Kleopatra til i dag. Så man skal lives på, at det er en tid, der var over utrolig lang tid, og, jo, jo. derfor og selvfølgelig har selvfølgelig haft kæmpe opmeldninger i deres verdensbilleder, og, i deres mytologi, og deres religion og alting. Hvornår begyndte universet så at udvide sig? En af de steder, man kan se det, det er, da man begynder at studere himlen nøje efter, blandt andet af religiøse og kalendermæssige årsager, og begynder at måle afstande på Aha. himlen til dels. Jo, jo. Til dels det, man opdager for eksempel, at hvis man kigger godt efter, så kan planeter glide ind foran hinanden. Det vil sige, at de kan ikke ligge alle sammen på samme kugle, fordi der er, for eksempel så kan Jupiter glide ind foran Mars, eller ved Mars, undskyld. skyld. Ja. Og derfor så kunne man jo på den måde se, at Jupiter måtte være længere væk end Mars. Selvfølgelig. Og i øvrigt også, at man kunne sådan ane, at Venus måske glæder ind foran solen og sådan nogle ting. Hvornår når begyndte man at lave den slags observationer? Og det begynder man også i virkeligheden i, i, i Babylon og, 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 og Olden til Egypten. Der, hvor vi for alvor kender det fra, det, det er så det, det, det oldgræske. Ja. hvor man begynder at systematisere tingene, hvor måske også den religiøse billede af universet bliver brudt lidt op. Grækerne kan godt lide at se tingene, i hvert fald delvist. Athenianerne kan godt lide at se tingene lidt mere adskilt, mm -hmm. hvor himlen selvfølgelig er noget guddomligt, men, men mere repræsenterende noget guder, og ikke sådan direkte fysisk nødvendigvis virker det til i hvert fald nogle gange. Så der var faktisk nogle, der var nogle elementer bag guderne? Hvis man tager Aristoteles-verdensbillede, så er planeterne jo ikke guder. Planeterne det er store krystalkugler, lavet af det femte element æder, som svæver rundt på himlen. Det var meget mere en måde at prøve at, at, at gøre verden mere fysisk på og, og logisk. Jo. Logik var jo nærmest edlet kunst, så meget skulle forklares gennem logik. Det er der de første protovidenskabelige små skridt bliver taget. Jeg siger, protovidenskab er stadig ikke videnskab. Altså, grækerne har meget det her med, at de har en filosofisk opfattelse, og så får de universet til at tilpasse sig den opfattelse. Jo. For eksempel så er jorden jo centrum universet, og så finder de beviser for det ved, at man kaster med sten, og de falder alle sammen vinkelret ned. Og det er fordi, sten er jo tungt, og derfor falder det mod universets centrum. Og når de falder vinkelret ned, så falder de mod jordens centrum. Ergo er jordens centrum af er universets centrum. Og det var så det problem, de havde jo, at planeter, de falder ikke ned. Nej. Jamen så kan vi opfinde et nyt element, som hedder æter, som har den egenskab, at det ikke vejer noget, og derfor falder ikke ned. Til gengæld så har det også den egenskab, at det altid skal bevæge sig i perfekte cirkler, for at det kan eksistere og det er derfor planeter kredser rundt. Jamen, det lyder jo logisk. Det er præcis. Og så derfor er så planeter altså de her lysende krystalkugler ja, ja. af æder, som, som kredser rundt om jorden, og så kan man også bruge det religiøst. Så æder, det er selvfølgelig sådan et guddommeligt element, som mændene primært har, og så kan man jo altid tage den derfra, ikke? <laughs> Men på et tidspunkt har man jo begyndt at kunne se, at planeterne har været meget, meget længere væk, end man egentlig havde regnet med. Det med at måle afstand til den har været svært. Ja. Men man i hvert fald kunne begynde at måle afstand, for eksempel til månen i grove træk, størrelsen af jorden Gravetræk. Det gør Eratosthenes øh, fra Syrene til at starte med. Man begynder også at kunne lave nogle overslagsberegninger af afstand til solen. Og det gør i hvert fald, at man begynder at få den her idé om, at tingene faktisk er ret langt væk. Ja. Så hvis man tager øh, de græske verdensbilleder, tager det astrolianske verdensbillede, øh, og senere det tolemæiske, og specielt Ptolemæus i Almagest, han beskriver jo, hvordan tingene hænger sammen, også med afstande osv. Og, og det er jo virkelig det verdensbillede, som i hvert fald har været det dominerende i Europa i langt det meste af vores yeah. menneskes historie. Nemlig et verdensbillede, hvor du har jorden, sit centrum universet, som er lavet af de her fire elementer, som er sådan jord, vand, luft og ild. Og så har du månen som det her grænseland mellem elementerne og himlen, og så har du himlen, der er lavet det perfekte æder, som så er omkranset af en kugleskal, yeah. hvor stjernerne sidder fast, fordi de var langt væk, men man kunne ikke måle, hvor langt væk. Nej. Og så uden for det er der så den første bevægelse, så der er et eller andet, der sat skub i det, fordi også den her. Der kan ikke være nogen bevægelse, før der er nogen, der sætter noget i gang. Det vil jo bare stå stille. Men det vil sige, at universet var stadigvæk endeligt? Universet var endeligt, men det var udvidet sig ret stort fra at være jorden til at være solsystemet. Ja. Sagt. Og så er det også et billede, som senere kristendommen øh, tager til sig. Fordi den billede, som, som passer godt til nogle kristne filosofier, det passer godt med, at jorden og himlen er adskilte, og det er også meget godt, at man har et eller andet uden for hele universet, som sådan er den første bevægelse i form af en, guddom, af en gud, som har sat det hele i gang, og er arkitekten, der skaber tingene og sætter det hele i gang og holder det hele i gang. Og derfor så er det også en opfattelse, som var ved igennem ja hele antikken, og så i virkeligheden også igennem middelalderen og renaissancen. Er det jo også det, at videnskaben begynder at komme ind? Det er rigtigt. Altså igen, videnskaben det er jo ikke sådan noget, der lige pludselig dukker op. Det er sådan en... Noget graduelt i virkeligheden, at vi bliver bedre og bedre bedre til at oplave nogle bedre og bedre metoder til at forstå, hvordan universet hænger sammen, og adskiller det mere og mere fra andre ting, så vi ja. kun kigger på det. Og i løbet af middelalderen har man også nogle andre filosofiske retninger, der også begynder at betragte, jamen, kan det være, at universet er større end det, vi regner med? Jo. Og en af de filosofer, også inspireret af andre filosofer, er Giordano Bruno, som er en italiensk munk og filosof, som har den her idé, jamen Gud må jo være enorm fantastisk, og derfor også sådan virkelig omnipotent. Jo. Og der er en masse stjerner derude. Kunne det tænkes, at de her stjerner er virkelig det samme som solen, og derfor sole, og der omkring de her andre sole også kan være andre jorder? For hvis Gud er omnipotent, så har det ingen grund til at kun at skabe én sol og nej, nej, noget om den. Så kan han lige så godt skabe uendelig mange af dem. Og det er måske en af de sådan tidligt i hvert fald, vi kan se i, i vores samfund billeder af, hvor man har den her store univers med utrolig mange stjerner med planeter rundt om. Hvordan tog øh, samtiden den tanke? Ik ikke særlig godt, Nej. for at <laughs> det var jo så nærmest kætterisk opfattelse. For det første ville det jo bryde lidt med, med dogmet om, at for det første jorden som sådan noget særligt, øh, og som jorden og himlen som adskilte riger, jo samtidig var det også, samtidig med, at der var sådan nogle kopernikanske tanker, som, som nogen i kirken ikke var så glad for. Mm. Også på grund af, at der var noget protestantismen, der kom ind, og, og katolicismen følte sig truet. Og det endte virkelig med, at Giordano Bruno blev retsforfulgt af kirken, okay. og blev ved med at, at holde fast. Der også var nogle, fordi for ham var det ikke så meget videnskab, det var mere en religiøs opfattelse. Det var mere den her en filosofisk-religiøs ting, det var ikke en videnskabelig ting. Nå, nej. Og endte med at blive brændt på bålet øh, i Rom, i det sted, der hedder Campo De Fiori i dag. Det trods for, at han faktisk prøvede at forklare det med en religiøs øh, tilgang til det. Ja. At, at Gud faktisk havde skabt det andet også. Jo, jo, men man skal huske på, at øh, i middelalderen, der har du en masse fraktioner, specielt i den katolske kirke. Og, og, og specielt katolikkerne, de er altså, dem, de går efter for alvor, det er jo ikke... Man snakker tit hekseforfølgelser, men hekseforfølgelser, det er virkelig en meget protestantisk ting. Øh, Katolikker var meget, meget gladere for at gå efter kætter. Og kættere, det er jo folk, der opfatter den samme religion forkert ifølge dem selv. Jo, jo. Altså en af de store skænderier, man kan se for eksempel, det er jo også med franciskanermunkene, som bliver fattige, og er så altså lidt, jamen kirken bør være fattig, og det er kirken sjovt nok ikke nogen interesse i at være. Og du har en masse munkeordner, som bliver erklæret kættere, og bliver forfulgt og sådan nogle ting i løbet af, af tiden. Altså Rosens er et fantastisk bog, hvis man gerne vil se på, <laughs> ja, ja, ja. på, det, på et eksempel <laughs> på det. Ikke? Jo, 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 jo. Så man har de her... En masse små fraktioner, som alle sammen opfatter tingene filosofisk lidt anderledes, og nogle af dem føler sig som politisk trussel mod Pæren. Ja. Og, og når snart du bliver en politisk trussel, så er det, der sker noget. Selvfølgelig, og det er jo egentlig ikke forandret sig i dag. Nej, nu er det bare ikke mod Pæren, fordi der er folk lidt mere ligeglade. Når nu at, at videnskaben kommer ind i renaissancen, hvad sker der så? Jamen, altså, Trudeau bruger er jo et godt eksempel, men det er jo bare filosofisk. Det er mere et eksempel på, at man får nogle idéer udefra og begynder at tænke nyt. Og han er et godt eksempel, fordi den her uendelige univers. Jo, et kamp på det fjorde, der er et statue af ham, og det er et dejligt sted, hvis man vil besøge Rom. Ja, ja, Nå, det, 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 vil vi så anbefale lytterne. Ja, det, det er et dejligt, dejligt sted. En af få pladser i Rom uden en kirke. Nå. Jo. Øhm, for astronomien, det mest revolutionerende, der sker i løbet af renaissancen, det er jo, at kigger den bliver opfundet. I Holland, i, der i starten af 1600-tallet, slut 1500-tallet. Man ved ikke helt præcis, hvornår, fordi folk skændte som hvem der er, der opfandt det i virkeligheden. Og i særdeleshed i forbindelse med det, at Galileo Galilei han får lavet nogle ekstra pæne kigger, der pusser dem ekstra pænt op og begynder at kigge på himlen med dem og skrive tingene ned. Øh, modsat andre, der også kigger på himlen med dem og måske ikke var lige så gode til at, at at de havde kigget på himlen med dem. Jamen, det er jo vigtigt. Og det er det jo. Altså, videnskab handler jo ikke udelukkende om at gøre det først. Det handler også om den, der dokumenterer, dokumentere, at de har gjort jo. det først. Ja. Og og Galilei, han får jo set, at universet er meget mere mangfoldigt, det er jo noget, vi har snakket om før, men altså, at månen har krater, og at solen har pletter, og, og så videre. Og det gør, at i hvert fald billedet af universet bliver sådan rokket ved. Ja. Og det er jo ikke ret lang efter, at Kopernikus også har rokket ved verdensbilledet og vist, at hvis man nu placerer solen i midten af universet og lader alting kredse rundt om det, så hænger det bedre sammen. Så er matematikken i hvert fald markant nemmere at arbejde med. Ja. Øh, og Galilei viser også, at Copernicus nok har noget ret i det, ikke bare sådan, som en matematisk model, men som noget virkeligt ved at se Venus og faser og alt sådan nogle ting. Men det er ikke, fordi det rokker som sådan ved størrelsen af universet til at starte med i hvert fald. hvor, hvor, langt, hvor langt kunne han se? Altså, hans kigger var ikke fantastisk. Nej. Altså, en god fuglekigger i dag er nok bedre end det, han havde. Jo, jo. Men jeg kunne se, at der i hvert fald var større mangfoldighed, men det med mål afstanden, det er ikke noget, man bare lige gør. Nej. En af dem, der prøver på det, lidt før Galilei, det er jo Tycho Brahe. Mm som i løbet af 1500-tallet forsøger at måle afstand til stjerner ved at måle parallaksen. Det er måle, jamen, hvis Jorden kredser rundt om Solen, så betyder det, at vi ser stjerner fra to forskellige vinkler i løbet af et halvt år. Mm -hmm. Altså først fra den ene side og så fra den anden side af Solen. Og det betyder at de stjerner, der ligger tættere på i forhold til andre stjerner, burde flytte sig en lille bit smule i forhold til baggrunden. Ja. Og den her flytning kan man jo bruge til at måle afstanden til den, hvis man kender afstanden til Solen. Ja. det er sådan en trekantsregning. Det er nemmere at se det for sig, tror jeg, hvis man lige tegner det for sig. Og det lykkedes ikke for øh, Tycho Brahe nogensinde at se den her flytning. Og det gør også, at Tycho Brahe har en opfattelse af, at universet øh, stadigvæk er på størrelse med solsystemet og ret lille. Æh, I virkeligheden, der er hans argument, at til, at man ikke kan se det, er jo, fordi de enten er så langt væk, de her stjerner, at det ikke giver mening. Eller også, at det jorden faktisk er centrum af universet og ikke flytter sig. Øh, og derfor, og Copernicus tager fejl. Og det er faktisk den, han ender med at være hans løsning på systemet, hvor han laver den her billede, hvor du har jorden i centrum af universet, og solen, der kredser rundt om jorden, og alle planeter, der kredser rundt om solen ellers. Okay. Og det er fordi, at han mener, at det giver ikke mening, at Gud skaber et univers, der er så stort, at afstanden til stjernerne er så enorm, at man ikke kan se det. Så i virkeligheden har man den her igen. Hans forståelse af universet er, at jamen, det kan umuligt være så stort det har stadig været endeligt, fordi at Gud har prøvet at holde på det. Jamen det giver den der med forståelse af, hvor store afstande kan være. Og, altså, der er noget religiøst i det, det giver ikke mening. altså, der er noget logik så lidt. Hvorfor skaber Gud et univers, der er så tomt? Ja. Og så samtidig også en, tror jeg, personlig, at det der afstand, det giver ingen mening. Det er klassisk, når man laver beregninger på et stykke papir og får et tal, hvor man tænker, at det der, det giver ingen mening. Det, det må, der må være en fejl et eller andet sted. Jeg tror, de fleste, der har arbejdet med at lave fysik og så sådan noget, har man nogle gange lavet en eller anden beregning, og så har man fået et tal ud af det, og så kigger man på det og tænker, har jeg lavet en fejl et eller andet sted? Og så er svaret ja. <laughs> øh, men, men nogle gange er det faktisk fordi, at der er nogle overraskende tal, der sker en gang imellem. Så man så faktisk stadig universet som endeligt, og der var en eller anden form for kendt rundt om, rundt om universet. Ja, der er den her himmelsfære, den her stjernesfære, den her kugle, som stjernerne sidder fast på, som sådan er afgrænsningen i virkeligheden af universet. Og at man brugte så i begrebet æder? Det gjorde man, det bliver man ved med at gøre ret længe, sådan on-off. Ja. Øh, I til dels i det Det gør man jo sådan set stadigvæk som et begreb. Ikke at det findes, men altså, når man sender radio, så siger man også, at det sender det ud i æderen. Ikke? Altså, det er jo gennem den her opfattelse af et eller andet medium, der ligger og, og svører rundt mellem tingene. Jo, jo. Sådan det er mod, blevet modbevist eksistensen af den op til flere gange nu. <laughs> men universet er jo trods alt blevet en lille smule større. Ja, selve solsystemet bliver større. Det bliver også større af, at man opdager nye planeter og sådan, forskellige andre. Ikke? Og Selvfølgelig. Uranus bliver opdaget, og så Neptun bagefter. Hvornår udvider universet sig igen? Ja, for det første skal man faktisk gå lidt tilbage. For før universet udvider sig, så kræver det, at man lige ser, at universet bliver mere mangfoldigt, end man lige regnede med i virkeligheden. I løbet af sen 1600-1700-tallet, der får man jo bedre og bedre og bedre teleskoper. Ja. Og det gør også, at man begynder at se mere og mere og mere universet. Der går en jagt i at finde kometer, for eksempel, som før var sådan noget, der meget sporadisk dukkede op på himlen. Nu pludselig kan man se dem, og der går simpelthen nogen, der begynder at være kometjæger. Og en af de personer, der er det er jo øh, ham, der hedder Messier. Mm -hmm. Charles Mechier. Ja. Og, og uh, Mechier, han har jo den her et problem, at nogle gange, når man kigger ud i rummet, så finder man noget, der ligner en komet, men viser sig ikke at være en komet. Fordi når det, man ser en komet med et kikkert, så ligner det sådan en lille tåget uldklat. Ja, ja. Men så kræver det, at den flytter sig, og så kan man vide, at det er en komet, for de bevæger sig jo ret hurtigt. Men der nu er man bare bliver ved med at stå stille hele tiden. Og det er sådan nogle uldklatter, som man synes er lidt irriterende, så han laver en stor katalog af alle de uldklatter, der ikke er kometer. Så når han opdager et eller andet, og så kan han lige tjekke efter. Nej, det var den her. Det der så med og det er det, han primært er kendt for i dag. Og alle de her uldklæder begynder at blive kaldt nebulære, og der er flere og flere, der begynder at lave kataloger over og op. Der flere og flere efterhånden, som kigger, der bliver bedre og bedre. Ja, så man kan se, hvad det faktisk er. Ja, man kan se i hvert fald se, at der er nebulære. Der er de her klatter, og man begynder også at kunne se flere og flere detaljer af nogle af dem. Man kan se, at nogle af dem er sådan nogle klumper af stjerner. Mm -hmm. Nogle af dem er store tågede områder. Nogle af dem er sådan nogle mørke tågede områder. Nogle af dem, en hel del af dem, er store stjerneklatter, som har spiralforme. Aha. Og bliver kaldt spiralnebulære. Ordet nebulære betyder bare tog. En af de personer, der virkelig går amok med at lave den katalog, det er jo sådan en som William Herschel, og senere Caroline Herschel, hans søster, som får lavet en enorm katalog af flere tusinde af den her slags objekter på himlen. Lars, når nu er man begyndt at kigge på de her nebulære, og kiggerne er faktisk blevet bedre og bedre, hvad gjorde det så ved, ved opfattelsen af et universet? Herschel, han ø, begynder rent faktisk at kortlægge stjernerne, han kan se, og måle afstand til dem og lignende. Det begynder man stille og roligt. Kunne i hvert fald kortlægge, hvor de er henne placeret på himlen. Og begynder at tegne kort over området, hvor de her ø, stjerner er. Og han får faktisk, ø, eller Caroline, tegner den, han øh, dikterer lidt, hvordan den skal være, får tegnet to øh, et kort og så en tegning af, hvilken det der er Mælkevejen. Øh, og som er, hvordan ser Mælkevejen ud, hvordan er stjernerne fordelt i Mælkevejen, og han ser som sådan en her store klat, som sådan deler sig ud i sådan to klumper, med solen i midten, naturligvis, ja, ja. fordi der skal være noget specielt ved os. Øh, så solsystemet i midten af, af Mælkevejen, og så er, virkelig, er Mælkevejen en stor kasse, som deler sig op i to, og som en cirkel af stjerner rundt om. Er ja, det er det første videnskabelige forsøg på at forklare Mælkevejen. Altså, man har jo haft Mælkevejen som et billede. Altså, man kan jo se Mælkevejen på himlen. Og ordet Mælkevejen er jo også et gammelt græsk navn. Øh, men det er første gang, man laver en kortlægning af Mælkevejen. Og, og prøver at tegne, hvordan Mælkevejen ser ud. Ja. Og det, der er formålet er i virkeligheden at sige, jamen, hvordan ser universet ud? Fordi ideen, som han har, er jo, at jamen, den her billede, altså Mælkevejen, det må jo være universet. Ja. Det er det, man kan se. Det er de stjerner, der er. Ja. Øh, så øh, igen. Den har prøvet at forstå, at universet kan være endnu større, end det er svært. Så derfor så, så tænker han, at alt det, jeg kan se, det må være en del af Mælkevejen, som er den her tvidelte kasse, som samler sig, og som er den her cirkel rundt om. Og det er altså universet. Og på den måde tegner han i virkeligheden et billede af hele universet, ved at tegne et billede af Mælkevejen. Okay, så til vores galakse faktisk er universet der. Så vi går fra, at universet er på størrelse med jorden, til solsystemet, til Mælkevejen. Ja, men det er jo trods alt også en udvidelse. Det må man sige. En markant udvidelse. Og så stadigvæk selvfølgelig med solen i centrum af universet, fordi der skal være noget specielt, ikke? Selvfølgelig. Lars, vil, vil, vil det så sige her, ens opfattelse af universet, det var stadig begrænset til Mælkevejen? Ja. Øh, den generelle opfattelse var, at universet var på størrelse med Mælkevejen stadigvæk. Og det var stadigvæk Herschels idé og Herschels tegninger, man, man gik ud fra. Havde man nogen tanker om, hvad der var ud over Mælkevejen? Jamen, der var den her cirkel af stjerner, som sådan afgrænsede det hele, og så var der ikke rigtig andet. Altså, Nej. jeg tror ikke, man havde en, en idé om, der kunne være noget på den anden side, rigtigt. Det tænker man ikke over. Nej. Det er igen det der med at forstå, hvad der er på den anden side. Det, det er svært. Så på et tidspunkt det er det bare nemmere at bare lægge en grænse. Ikke? Men så skete der jo noget i starten af 1900-tallet. Ja, der går debat i, hvad er de her egentlig for noget? Og frem for alt går der også debat i, hvor er de henne i universet? Øh, og det kulminerer i, hvad man kalder den store debat i Aha. 1920 ind på Smithsonian Museum of National History, ind i Washington DC, mellem to forskere, som så en hel dag, eller faktisk tror jeg over flere dage, har den her store debat og ender med at udgive en hel bunke artikler sammen, hvor det er den ene argument, og så den anden den skyder dem ned, og så den anden argument, hvor den anden skyder dem ned, og så bliver det sådan en, en, en triptrap debat, videnskabeligt argumentation. Og er det simpelthen universets størrelse, som, som man, som man diskuterer der? Og, og i realiteten er det universet. Ja, det er ja. det. Uh, debatten står mellem med Harlow Shapley og øh, uh, Curtis. Uh, Shapley, han er... Uh, han arbejder med at måle blandt andet afstand til ting i universet. Han har kigget på nogle af de her tåger, uh, mest specielt det der sådan klumper af stjerner, som er det, vi kalder kuglehobe, mm -hmm. som er ja, nogle kugleformede klumper af stjerner, og målt afstand til den ved at bruge noget, der hedder stjerner som Nå. er en speciel stærk stjerne, som er blevet opdaget af Henrietta Swan Leavitt øh, ikke så lang tid før, som er nogle stjerner, der varierer i lysstyrke, er nogle stjerner, der bliver store og små. Og jo hurtigere de gør det, jo klarere er de gennemsnitligt, så man kan bruge dem til at måle, hvor klar de er. Og på den måde, så kan man være måle hvor klar de ser ud til at være, og måle afstanden til dem. Hvad var det, de hed til nu? De hedder cepheid variable stjerner. Cepheid? Ja, det er, fordi den første, man har opdaget, det var Delta Cephei, som jeg ikke Cepheus som er opkaldt efter ham kongen, som var far til Andromeda. Selvfølgelig. <laughs> Selvfølgelig, Lars. <laughs> det er stjernebilledet til Når du, du siger lysår, ja. øh, brugte, man, brugte man begrebet lysår dengang? Ja, delvist. Altså, som forsker bruger man jo primært begrebet parsec. Mm -hmm. En parsec, det er cirka 3,5 lysår. Men grunden til, at man bruger parsec, det er fordi, at man kan slippe for en masse matematisk bøvl. Det er nemlig den afstand, hvor jorden og solen, når man ser den, på himlen, ser ud til at være en busekund fra hinanden. Okay, og hvad er, og det, hvad er et busekund? En busekund, jamen hvis man øh, i rummet arbejder meget med, med vinkler, fordi det er jo det, man måler ofte, og en 60 20. del af en grad, det er en Aha. og en 60 20. del af en bu minut, det er en busekund. Så en busekund, det er en 36 3600 del af en grad. Og altså, vores øje kan se, vores øjes opløsningstævne er omkring en penge. Og de stjerner, der er tættest på os de ville have en flytning på himlen over et halvt år, altså en parallaxe, på omkring en busekundspenge. Det er en nyttig <laughs> det er det. Men det så for parallactic arc second. den det er parallaktisk busekund. Det tror jeg aldrig nogensinde, vi har fået talt om. Men det er noget forskel, og det er simpelthen fordi, at når du bruger det, så kan du virkelig groft sagt dividere med et og slippe for en masse brygger. Og så får du bare nogle enheder, der irriterer men så længe man bare er vant til at bruge dem, så går det nok. Og hvis man kan gøre livet nemmere for sig selv på Lige den præcis. Måde. Det er, det, det, det er at finde på enheder for at gøre det livet nemmere for sig selv. Det er det, det hele handler om. Det vil sige, før The Great Debate, så havde man faktisk ikke nogen forklaring på universets størrelse. Nej. Man har faktisk ikke nogen idé om det. Men der er jo nogen, der synes, at eller der er nogen, der troede på, at det var større. Ja, og Shapley var ikke en af dem. Nej, på den må måde. Han målte, til, han målte afstand til dem, og målte, at de var i kanten af Mælkevejen. Okay. og han gjorde han ved at se på de her cepheid variable stjerner. Det kræver, at man finder en. Og dem havde han fundet i nogle af de her kuglehobe, og dem havde han så brugt til at måle afstand med, og fundet ud af, at de var til de her cirka 100.000 lysår væk, ja. svarende til kanten af Mælkevejen. Og han regnede så derfor med, at de her spiraltogere virkelig var lidt af det samme, og også noget, der var inde i Mælkevejen. Måske endda tættere på, men i hvert fald fordelt rundt i Mælkevejen. Okay. Dermed var Curtis uenig. Uh, han observerede en masse forskellige ting, og var faktisk også modstander af resistens og lidt forskellige andre sjove ting, men, uh, <laughs> til at starte med. Men uh, han observerede blandt andet nogle uh, jets fra uh, den Messier-objekt, der hedder M87, og alt andre ting, som gjorde, at han begyndte at tænke, at de her spiraltåger virker mere som større elementer, som nogle større ting. Ja. Øh, og derfor giver det ikke mening, at de er inde i Mælkevejen, for hvis de var inde i Mælkevejen, så burde de se enormt meget større ud. Ja, fordi så ville de være tættere på. Ja, og ergo havde han mere en opfattelse af, at de her spiraltåger måtte være noget, der var uden for Mælkevejen, og formentlig i virkeligheden andre Mælkeveje. Så lidt i virkeligheden, lidt som Giordano Bruno havde en idé om, at andre stjerner var andre sole, så havde Curtis altså en idé om, at andre spiralnebulærer var andre mælkeveje. Var det det første gang, man taler om andre galakser så? Ja, det er det jo, sådan set. Og der er ikke et begreb galakse endnu, det hedder stadig spiralnebulære. Men i hvert fald, at andre spiralnebulære var ting, der var uden for mælkevejen, og på den måde, at universet var markant større end, end det, man en opfattelse. Og det havde Chaplin altså svært ved, af forskellige grunde. Både fordi han havde sine egne målinger, men også tror jeg, sådan helt og generelt, den videnskabelige verden havde det lidt svært med det, den her med, jamen, så betyder det jo, at de her galakser er jo, eller de her spiraltogere er jo meget langt væk. Ja. Altså bare Andromeda-galaksen ville så være utrolig langt væk. Og, og det, eller Andromeda-togen, som den også blev kaldt jo. Så, så det gjorde, at der var den her kæmpestore debat, og, og endte i en hel serie af artikler, øh, uden at der rent faktisk blev til en løsning. Og det var alle toger, de debatterede, spiraltogene specielt, men også alle andre toger, var de nu en del af Mælkevejen, eller var det noget, der var uden for mælkevejen. Men det var stadig i god tone og... og ekstrem god tone, meget respektfuldt, så der var ikke noget der. Det var sådan meget, meget fin sådan nærmest prototype af en god akademisk debat, hvor man sad i hver sin hjørne og har et stort publikum og, og skriver artikler sammen bagefter og, og høfligt modsvarer hendes sådan i bedste sådan, akademisk duelstil. Fascinerende. I hvert fald udadtil. <laughs> der går godt være i køen i kantinen, der har været lidt, lidt, lidt ballade. Chappley var kendt for at være, nogle gange godt kunne blive lidt spydig, i hvert fald. Æh, så, så det, må det også have været det, øh, sådan, mellem linjerne nogle gange. En af de fede ting, vi også ved det store debat, synes jeg også, det er jo, at man diskuterer meget af de her nebulære, spiralnebulære, og, og, og ja, Shapley tager fejl, og, og, altså, Curtis havde forstået sig, at de var udenfor, og Shapley indenfor. Men det sjove ved debatten er faktisk, at de begge to har ret. Aha. Fordi Curtis har ret i, at spiralnebulærerne og galakserne er uden for Mælkevejen. Ja. Men har ret i, at alle de andre toger er inde i Mælkevejen. Fordi stjernetoger, som danner stjerner, så orion og så osv., er også med i den her diskussion om, hvor de er henne. Og de er faktisk inde i Mælkevejen. Så en af de sjove ved også debatten, det er, at det er et debat, hvor man tror, at man har to modsatte punkter, som, hvor, altså hvis den ene har ret, har den anden ikke ret. Men det viser sig, at de faktisk begge to har ret. Men der var rigtig meget overlap. For der er noget overlap. Og, og i virkeligheden er det også måske meget gode ting at vide, at, at verden måske nogle gange ikke er så binært, som man tror. Øh, og nogle gange kan man godt have forskellige opfattelser, men rigtig faktisk har begge folk ret på hver sin måde. På et eller andet tidspunkt, så har de jo så tippet over. Ja. Og det sker egentlig ret lang tid efter. Det sker nemlig i 1924. For der sker det jo det, som Shapley rent faktisk har let efter, og man kan sige, at det Shapley nok også vil være enig i, at det vil være det, som den bedste måde at gøre på, nemlig at der bliver opdaget en sefid-variabel stjerne i en af spiraltornene. Helt specifikt i Andromedatogen. Og det er en meget ung studerende på det tidspunkt, som hedder Edwin Hubble, som har fået lov til at bruge et af de største teleskoper i verden, og opdager den her sefid-variabel stjerne i Andromedatogen. Og bruger den til at måle afstand til Andromedatogen og finder altså ud af, at afstanden til den altså de her 2,5 millioner lysår. Og dermed altså markant større end kanten af, Mælkevejen. Og lige der, der er udvide universet så er så gevaldigt. Ja, Shapley får besked om det, og han er så lidt, igen, lidt spydig. Ja. <laughs> og er så lidt, ah, men det er også bare en ung studerende, han har sikkert regnet forkert. Og er generelt ret spydig over for Hubble. Indtil Hubble sender ham, simpelthen, alle målinger og alle beregninger. Shapley arbejder jo med det, så det er, det er hans eget felt. Ikke noget der og får et brev, hvor han får beskrevet det her, og han siger, at det her brev har nu ødelagt mit univers. <laughs> altså, han, han, går med, og siger, han, han, har simpelthen den her udtalelse, og siger, at det her brev har nu ødelagt, destrueret mit univers. Altså, hans universopfattelse blev totalt destrueret da han rent faktisk fik læst beregningerne og set målingerne igennem. Han var lidt, man har ret. Det var, må man sige, var et gevaldigt skulderklap til hoppet. Det var det. Også lidt, synes jeg, skulderklap til Shapley. Men har bare den her opfattelse af videnskabsfolk, som godt kan være lidt forstokket i deres tanker. Og der har der også været mange videnskabsfolk, der var. Shapley han opgiver ideen om, at universet er kun Mælkevejen. Han, altså, han omfavner, at universet er markant større end det, og at der er andre galakser. Og arbejder faktisk med andre galakser. Han er en af de første til at opdage op mm -hmm. øh, udenfor. Altså klumper af galakser. Vi har endda en hel gruppe af galakser, som hedder shapley fordi det opdagede ham. Så han, øh, han, han vender rundt på tallerkenen og, og virkelig... Øh, og omfavner det. Og omfavner det her, og bliver også en stor forsker inden for den verden. Curtis når ikke han er noget ældre. Men, men Shapley, han bliver faktisk en af de, en stor samarbejdspartner til Hubble. Så altså, Hubble, han fik virkelig universet ud, må man sige. Det må man sige. Og hans opdagelse er altså i 1924. Ja. Det tager noget tid, før han får det publiceret. Det tager faktisk flere år, før verden gider at anerkende det <løb> i nogen grad. Og peer reviewers gider at publicere hans artikel. Øh, men det betyder, at den her billede, vi har af universet med uendelig mange galakser, hvor vi bare bor i en af dem, og vi har andre, som er i princippet både større og mindre end vores, men gennemsnitlig på samme måde som vores, og potentielt uendeligt stort. Det er faktisk et billede, som i år fylder 100 år. Det gerne ofte optage det her i 2024, ikke? Så i virkeligheden forståelsen af universet som meget, meget stort, det er kun 100 år gammelt. Det er der, der første bevis på, at, et universet er markant større end Mælkevejen, og derfor potentielt uendeligt stort. Er der et tidspunkt, hvor man så begynder at sige, nu er universet uendeligt? Hubble har jo ikke tænkt, om det er uendeligt. Han har bare målt en afstand til, til en galakse. Ja, så begynder han at måle afstand til mange galakser. Ja. Og finde ud af at generelt, at mange galakser, mange af de andre galakser er også meget længere væk. Altså Andromeda er jo den, der er tættest på os. Og på den måde kan man sige, at universet større og større og større, og Shapley måler også de her galaksehobe osv. Ja. Øh, man kan sige, at det går jo fra, at vi har bare en stjerne, ligesom med, med Bruno, til vi har en masse mangfoldighed af den. Og i dag, vi har en galakse, så har vi er pludselig en stor mangfoldighed af galakser, og derfor er det sværere at sætte en grænse. Der er ikke lige den der skal rundt om tingene. Øh, det leder så til nogle paradoxer. Histopist. For eksempel den paradox, at hvis uendelig, universet er uendeligt stort, og jævnt fordelt med galakser. så betyder det, at lige meget hvor du kigger hen, så vil øjet ramme en galakse og derfor en stjerne, og derfor burde nattehimmelen være lige så lys som natten, som den er om dagen. Hvorfor er den ikke det? Det hedder Olbers paradox. Øh, og det er faktisk også Hubble, der kommer til løsning på den jo. Mm -hmm. øh, fordi Hubble ved den her måling, af altså se fede variable stjerner, finder han også ud af, at han prøver så at måle, hvad nu de her galakser lavet af. Og han finder ud af, at galakser jo længere væk de er, jo hurtigere flytter sig væk fra os. Han ser simpelthen en sammenhæng mellem afstand til galakserne og hastigheden, de bevæger sig. Og generelt, der er lige et par enkelte, der bevæger sig imod os. For eksempel en af galaksen, Men langt de fleste bevæger sig væk fra os. Ja. Og jo længere væk de er fra os, jo hurtigere flytter sig væk fra os. Og det er Albert Einstein, der tænker, det der det kunne godt tyde på, at det faktisk ikke er gal galakserne, der flytter sig men det er rummet mellem galakserne der bliver større. Jo. Fordi det har jeg faktisk stået i min formel, af det Men han har faktisk korrigeret og rettet sin formel til, for at få universet til at stå stille. Mm -hmm. Og lavet sådan en ad hoc til tilføjelse. Fordi han kunne ikke forestille det med, at universet udvider sig, der falder sammen. Det gav ingen mening for ham. Men pludselig var han slet, når den gør den faktisk, den udvider sig faktisk. Og så begynder vi så at snakke om en udvidende univers. Og hvis man så går den anden vej, så er det, at universet er potentielt ikke uendelig gammelt. Og det kan så være en løsning til Olbers paradox. Og det leder så til det næste Enorme debat, som uh, dukker op her i, i løbet af, af 30-40'erne, hvor man diskuterer, hvad betyder det, at universet udvider sig? Betyder det, at det var lille og varmt dengang, eller er det sådan at den altid udvider sig og så bare skaber et nyt rum imellem? Ja. Mellem uh, specielt uh, George Gamow og uh, Fred Hoyle, som de to store forskere, der så debatterer det her, som er så den næste store debat. Og det er handler naturligvis om Big Bang. Og det er der, Big Bang-modellen øh, kommer frem, og det er også der, Big Bang-modellen får sit navn. Alfred ja. Hoyle, som synes, at det er noget pjat. Han mener, at universet kan ikke være blevet skabt i et stort knald, og han mener at det er sådan helt sjovt blandt andet. Men det er måske... Det, der kan man snakke længere om det. Så det kan være det er et helt nyt afsnit til den anden gang. Det er andet store debat. <laughs> det bliver en anden snak <laughs> med, med, med det store knald. Men det er Hubble der starter den i virkeligheden. Så han afslutter en debat og starter den næste. Ikke? Det vil så sige, at, at her der er vi faktisk ved, at uni universet er uendeligt. Altså, vores opfattelse i dag er jo i hvert fald, at universet er meget, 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 meget stort. Og rent fysikmæssigt, det kan man så sige, jamen, hvis man ikke kan måle tingene, så er det også lige meget. Og vi kan ikke se, hvis der skulle være en kant af universet på den måde, altså, vi ikke vil, så den, ville vi ikke kunne se den opfang. Fordi vores billede af universet i dag, det er, at universet er jo en udvidende univers, og ikke uendelig gammel univers. Og det betyder, at det ældste, vi kan se, det er det, lys. det første lys, der sådan fløj hen imod os som i virkeligheden er mikrobølge fra den sidste spredning af, de helt de første atomarpartikler. Sådan for cirka 13,7 milliarder år siden. Jo. Og det betyder, at det første lys, vi kan se, det er jo noget, der blev sendt ud for 13,7 milliarder år, og har rejst i 13,7 milliarder år. Og det vil sige, at det, der har sendt lyset ud, det har så flyttet sig siden. Og derfor så er vores billede univers i dag, vi har slet ikke et endeligt univers, men vi ser ikke, det selve universet, der er det. Det er det synlige univers, altså den del af universet, vi kan opfatte. Det er observerbar Og, bare at den er omkring sådan, er det 95 milliarder lysår i diameter. Ja. Det er ikke, fordi vi ser universet på den størrelse. Det er bare, fordi det er det, vi kan se. Det er det, vi kan se. Og som fysikere, så det, vi ikke kan se, det kan vi lige så godt lade være med at eksistere. Fordi hvis vi ikke kan måle det, så er der ikke rigtig nogen... Altså, så er det ikke fysik længere. Så, kan man jo, så er det filosofi og alt muligt andet. Ikke? Og så vender man faktisk tilbage til det, hvor vi startede med. Ja, både fordi... Øh, man kan sige, at videnskaben i dag er, at hvis vi ikke forstår det, så bliver det filosofien. ja. boldgade. Hvorimod grækerne var mere... Øh, altså, vi har en filosofi, at universet skal mæsse sig ind i den, ikke? Jo, jo. Æ, øh, <laughs> hvor vi er mere ærlige og siger, jamen, det ved vi ikke. Og det kan vi ikke vide noget om. Så, så er det ikke vores boldgade længere. Så må det være filosofernes og teologernes og sci-fi-forfatternes boldgade. Ja, vi overlader det til dem. Men også. i hvert fald har vi en, en forståelse af, at universet nok er markant større end det, vi kan se. Og der er ingen grund til at tale om uendelighed her. Fordi at det kan man ikke måle. Potentielt uendeligt, men, men potentielt. Fordi vi kan alligevel kun se noget af det. det var en fantastisk rejse fra et meget lille univers til det observerbare og uendelige univers i hvert fald. Tak fordi du var med endnu en gang. Selv tak. Du har lyttet til Ida Space Talks. Du kan også følge os på Facebook i gruppen Ida Space. Og her kan du også deltage i debatten om alt inden for rumfart. Du kan også skrive til mig på trt hvis du har et emne, som du synes, at vi kan tage op. Og du kan og abonnere på podcasten via din favorit podcast udbyder. Ida Space Talks er en af flere podcasts, der udgives af Ida, fagfinding for Teknologi, IT og Naturvidenskab. Og du finder alle Idas podcasts på ida.dk-podcast.